Lige nu står jeg med sådan en mega sød hund, der hedder Maisie i virkeligheden, men det er den, der spiller Tumpe. Og den er rigtig dygtig, og i dag har vi filmet, hvor den skal bare skal ligge sådan oven på mine fødder. Og jeg vågner. Jeg har sovet nemlig, og så den er bare sådan nuttet, den er. Det var den der scene, hvor, som også er der, hvor jeg vågner op. Og ja, der lå han oven på dig. Han lå oven på mig. Ja, han er virkelig varm. Ja, ja. Og sådan, han ligger bare savler. Og det ja, han ligger savler. Han savler så meget. Han er også virkelig stor hund, og med meget pels. Så han, han er virkelig, virkelig tung. Ja. Det er virkelig sjovt at arbejde sammen med den. Fordi at den er bare, altså nogle gange selvfølgelig, det er jo dyr, så det er ikke altid lige gør, som den skal.